Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rieger. Her er fat i en rigtig smart sko, lavet i ruskind og præget, så det ligner slangeskind. Den laver den her lyse farve her, så den passer altså til alt tøj. Ruskind her foran og imiterer skind bagved. Lige til at hoppe i med elastik på begge sider af vristen, og så er der en skindæksål indvendig, der er dejlig blød at gå på. Sålerne nedunder er gode tykke her, de er hvide, og de er meget lette og bløde. Så en dejlig sko at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.